og velkommen til iForTalent Tutorials. I den her video der skal vi kigge på, hvordan vi kan styre de forskellige brugeres rettigheder. Altså de brugere, der er i vores klub, de scouts vi har, de trænere vi har, hvad kan de se i Talentbanken. Og jeg er logget ind som sportsdirektør, og jeg har en admin-bruger til Talentbanken, og dermed har adgangen til den, der kaldes security her på topmenuen. Og herinde der kan admin-brugeren så styre de forskellige brugers rettigheder. I det her tilfælde så har jeg fået en henvendelse fra min førsteholdstræner. Han undrer sig over, at han ikke kan se data på alle ungdomsholdene, og det giver meget god mening, fordi det har han ikke rettigheder til lige nu. Jeg gjorde det, jeg trykkede på den her lille stjerne her, og herinde der kan jeg så styre førsteholdstrænerens rettigheder. Lige nu der har han kun hakket af, at han kan se alle data på seniorniveau. Men han skulle så gerne kunne se data på ungdomsniveau også, så det hakker vi af her. Og så går det til. Så nu kan førsteholdstræneren simpelthen se spillere og scoutrapporter og profiler fra alle aldersgrupper. Min førsteholdstræner har også undret sig lidt over, at der er nogle klubber, han ikke kan se spillere fra. Så det kan vi lige prøve at kigge og undersøge her engang. Jeg går ind under klub, og her kan vi så vælge, hvad det er for et land klubberne ligger i, hvis vi vælger Danmark. Og der kan vi se, at førsteholdstræneren han har faktisk kun rettighed til at se de klubber, der er hakket af her. Så det er jo så betydeligt indtil videre, har han ikke kunnet se spillere fra AB, Brøndby, Roskilde og Køge. Så dem hakker vi også lige af en gang her. Så nu er min førsteholdstræner rettigheder til at se alle klubber i hele Danmark. Og så er det simpelthen bare tryk gem. På den måde så kan man så styre, hvis man har scouts eller trænere i flere lande. Hvis de for eksempel kun må se klubber og spillere fra Danmark, så er det selvfølgelig dem, man vælger. Og hvis man har vores førsteholdstræner her, han kan overhovedet ikke se nogen spillere, der er registreret i nogle engelske klubber. Så det er jo så den måde, man styrer det på. Så det er jo ganske kort, hvordan man kan styre rettighederne for de forskellige brugere, som er i vores organisation. Tak fordi I kiggede med.